Hej og velkommen til vores første video her på vores AskMe-kanal. Og vi har fået 3 spørgsmål i dag, og det første kommer her. Det er spurgt af Maja Lyng, som spørger, skal man dele jeres videoer, så det kommer op og kører? Og ja, Maja, det må du rigtig gerne dele med dine venner, så vi kan få nogle flere spørgsmål, og så vi kan lave nogle flere videoer. Så ja, det må du meget gerne. Det andet spørgsmål, vi har fået, det er fra Fed Orm, der spørger, hvad fuck er et spørgsmål? Og det er egentlig et meget godt spørgsmål, men det er sådan et, du lige har stillet der. Det vil jeg bare kort svare på. Ja. Meget godt, tak. Og det sidste, kan du lige det sidste spørgsmål, vi har fået, det er fra Maxenmand, der spørger, om har I nogle gode scoretips? Det har vi. Vi har lært et godt scoretip af vores YouTube-kollega B.J. Kongen Jens. Vi linker selvfølgelig hans YouTube-kanal dernede i beskrivelsen. Og tippet går ud på, at man lige skal give pigerne et blik, som ser nogenlunde sådan her ud. Hej smukke. Og så skal man, simpelthen bare gå over og kysse dem, og så er den i hus. Så håber det var svar nok. Vi ses i næste video med Adam og Joachim.